Okay, jeg tror seriøst aldrig nogensinde, jeg har været så hyped over en itemshop før. Der er 7 sekunder tilbage. Oh my god. Okay, lad os prøve at se. Det her bliver sikkert mega anti-klimax, hvis der ikke kommer noget. Lad os prøve at se. Hvad så sammen? Og rigtig hjertelig velkommen til endnu en ny video. I dag så sidder vi inde i Fortnite, og vi sidder inde i itemshoppen lige nu. Og det er simpelthen fordi, at der er 2,5 minut til, at itemshoppen den skifter. Og til der kommer helt nye items i itemshoppen. Og jeg lavede en stream i går, som omhandlede, at den nye Goldtrooper den meget gerne skulle komme ud i itemshoppen. Så jeg tænkte, jeg ville lave en video, hvor jeg ligesom reagerer på, om den kommer ud i itemshoppen, om den ikke gør. Jeg ved det ikke, fordi at, altså, der er tegn på, der tyder, eller hvad man kan sige, der er tegn, der tyder på, at den burde komme ud, ikke? Men samtidig så kan det selvfølgelig også være, at den ikke kommer ud. Så det er sådan lidt et sats. Og derfor så har jeg også lavet titlen om, fordi der var nogen, der blev sur over det. Jeg har lavet titlen om på streamen, fordi den ligger stadig på kanalen, til at det måske kommer ud. Så jeg håber ikke, at folk bliver sure, og den her video, der kommer til at være sådan en opfølgende video på den video, eller på den livestream i går, på om det kommer ud eller ej. Så vi skal i hvert fald reagere på det. Der er 1 minut 45 sekunder tilbage, så det bliver i hvert fald super, super spændende. Men inden vi lige ser, hvad der kommer af daily items og sådan noget, så må I meget gerne gå over i jeres eget Fortnite og skrive min supporter creator kode ind. Det er eraser-benestre i Durex, så man skal bare skrive det her ind, der står nede i beskrivelsen også. Ellers så er det bare det her navn, altså det er rimelig simpelt. I skal bare lige huske bindestregen og det med set, og ja, i hvert fald det her navn, det står også nede i beskrivelsen, hvis I vil kopiere det. Men I må i hvert fald meget gerne supporte mig, hvis I har tænkt jer at købe den nye Goldtrooper, eller det der Goldtrooper der, hvis det kommer ud selvfølgelig. Det ved jeg ikke, det bliver spændende at se. Jeg tror, jeg kommer lidt amok, hvis det kommer ud, så jeg glæder mig rigtig meget til om et minut. Men I må i hvert fald meget gerne supporte og create mig. Det kunne være super, super fedt i hvert fald. Vi er 215 supporters lige nu. Så det er super, super fedt. Det kan være, at der kommer V-Bucks giveaways i fremtiden. Hvis der kommer nok supporters og sådan noget, så kan det være, at jeg begynder at lave det på nogle streams. Det kunne være, måske. Så i hvert fald, I skal i hvert fald ikke miste, så I kan lige så godt bare skrive min ind. Så det kan i hvert fald være super, super fedt. Men i hvert fald, okay, 0,45 sekunder. Hvad jeg glæder mig. Jeg tror bare, at vi kører over til, at der er 10 sekunder tilbage. Okay, jeg tror seriøst aldrig nogensinde, jeg har været så hyped over en itemshop før. Der er 7 sekunder tilbage. Oh my god, okay. Lad os prøve at se. Det her bliver sikkert mega anti-klimax, hvis der ikke kommer noget. Lad os prøve at se. Er der noget? Der er ikke noget. Nej! Nej, der er ikke noget skin. Oh my god. Nej, jeg tog fejl. Det giver bare ingen mening oven i mit hoved. Det kan selvfølgelig være... Nu skal jeg ikke sige, at det kommer til at ske, men det kan selvfølgelig være, at der går nogle timer, før at Goldtrooper kommer ud, fordi det så vi nemlig med Goldtrooper. Den kom ikke ud lige med det samme, den kom ud sådan 6 timer efter den første itemshop, den kom, så det vil sige, det kan være, at der kommer noget Goldtrooper om 6 timer igen, og at den ikke bare er der lige sådan endnu. Men indtil videre, så vil jeg nok gerne sige undskyld til alle jer, som troede, den ville komme ud. Fordi jeg troede nemlig også selv på den. Jeg er virkelig skuffet lige nu. Sådan mega anti-klimax. Jeg har det rigtig dårligt lige nu over, at den ikke er kommet ud. Det kan selvfølgelig være, at den kommer senere hen i dag. Alt kan ske, fordi det skete med Skulltrooper. Den kom først sådan nogle timer efter, som sagt. Men jeg ved det ikke. Altså, jeg havde virkelig troet det. Grunden til, at jeg ligesom troede det, det vil jeg gerne lige forklare jer alle sammen til jer, som tænker, at jeg er en kæmpe idiot lige nu. Grunden til, at jeg troede det, det var simpelthen fordi, at datoerne, de burde meget gerne matche op. Den 8. i 8. der kom Red Knight ud, så det vil sige den 8. august. Den 9. i 9. altså 9. september, der kom Power Cord ud, så det vil, altså det vil sige to mega rare skins, der blev lagt ud i itemshoppen igen. Den 10. i 10. der kom Skulltrooper ud, så det vil sige også et rare skin. Altså, så den 8. i 8. den 9. i 9. den 10. i 10. tre rare skins ind om måneden. Jeg tænkte bare, okay, den 11. i 11. der må der også komme et rare skin ud, så. Og jeg ved godt, at det er den 12. i 11. i dag, men den skulle meget gerne opdatere sådan, fordi den opdaterer klokken 1 om natten. Den her video, den bliver optaget, by the way, klokken 1 om natten. Men det jeg vil sige, det er, at de er jo selvfølgelig 9 timer bagud over i USA, eller sådan 7 timer, 7-8-9 cirka. Så i hvert fald, der er, de har den 11. i 11. i dag, når jeg optager den her, selvom det er den 12. i 11. i Danmark. Så det var i hvert fald det, jeg ville sige. Men jeg håber ikke, I synes, at jeg er en kæmpe idiot, fordi jeg troede det her, fordi selvfølgelig så er det jo kun teorier. Det er alt, hvad jeg ligesom siger sådan noget her. Alle de forskellige ting, også med Cuben og nogle af de der videoer, alt sådan nogle, det er jo teorivideoer. Og det samme var den her livestream her. Så det var altså en teori. Teorien gik på, at der var blevet lanceret nogle af de her rare skins her, alle de her datoer, og at der nok sikkert også ville komme et her den 11. 11. Men det var som sagt kun en teori, så jeg håber ikke, at I har lyst til at dislike den her. Jeg håber, at I stadigvæk vil smide et like, fordi at det håber jeg bare, og jeg håber ikke, at I hader mig, fordi at jeg troede det her. Fordi der var også en masse andre YouTubere, der troede det, og der var mange andre videoer med det, så ja, sådan er det. Altså, Goldtrooper er i hvert fald ikke kommet ud endnu.
kan selvfølgelig godt ske, at den kommer ud senere, I don't know, men det var i hvert fald bare lige sådan en lille reaktionsvideo, jeg vil lave til det. Ja, rigtig skuffende reaktion, jeg ved det godt, også en rigtig skuffende, jeg ved ikke, altså, den er ikke kommet vel? Nej, okay, fair nok, det er bare... Ja, I kan vel stadigvæk godt bruge min supporter creator code, det vil i hvert fald være super fedt. Men det var simpelthen for den her video her, jeg vil ikke rigtig tage et game eller noget, det var egentlig bare en reaktion på det. Så kommer den her video op om morgenen, så har I noget at se til. Og så kan I også blive rigtig, rigtig skuffet i dag. Det må I meget undskylde, hvis jeg er skuffet, ja. Det er Fortnite, der skuffer, det er ikke min skyld, det er Fortnite, der er skyld i alt det her. Men i hvert fald tusind tak, fordi I ser med på den her video, og der kommer selvfølgelig også en video senere i dag kl. 15, så den kan I også glæde jer til. Men udover det, så vil jeg bare sige tak, fordi I ser med, og så ses vi bare i min næste video kl. 15 i eftermiddag. Hej hej! All we have is time, then we'll be alright.